Han er nemlig et stort projekt. Det er jo ham, der ejer Gold City, og så hans bror, der kører det projekt her. Ja. Det er penge, de låner 5 år af staten. Så når det hele er op at stå, og det er op i drift, så skal de så begynde at betale af på det igen. Jeg tror, det går nedad det meste af vejen rundt nu her. Et langt stykke her. Jeg håber, det er okay, de hunde her. Ja, ligger I der? Ja, de er nogle hyggefrederik af. Ja. Så. Ja, du kan nok se, at de er ikke så sjove. Nej, fandme nej. Jeg ved ikke, hvor aggressive de er. Nej. Og frem for alt, du ved heller ikke, hvor meget lort de er fyldt med. Når man ikke kender det, det er nemlig det.